Hvor er det bare godt at se jer igen. Her står jeg som en næsten gammel mand. Jeg er ikke så gammel, men jeg ser lidt gammel ud. Men jeg kom til Danmark for næsten 52 år siden. Så jeg har tilbragt hele mit voksne liv i Danmark. Og Danmark har faktisk gjort mig det, som jeg er i dag. En mand med selvagtelse, en mand med forståelse for mig selv, en mand med selvværdighed osv. Og hvorfor nu det? Det er, fordi Danmark åbner sine døre. Dengang var der ikke nogen, der sagde, hvor kommer du, din fremmedarbejder? Der var mange, der sagde, hey, hvor ser du godt ud, hvor kommer du fra? Og pigerne var også flinke. Altså, det må jeg så indrømme. Eller flinkere, må jeg så hellere sige. Og så skete der så bare det, at jeg fik den ene uddannelse efter den anden. Og trods det, at jeg ikke kunne et ord dansk på det tidspunkt, hvor jeg kom til Danmark. 3 år efter, der var jeg i gang med at læse til lærer. Og så gik der en yderligere 5 år, så læste jeg økonomi osv. osv. Og så har jeg taget forskellige uddannelser. Det er ikke fordi, nu skal jeg stå her og pusse min glorie. Men det så fortæller, at Danmark har givet mig det liv og den identitet, jeg har. Og det kan jeg ikke takke Danmark nok for. Når det er sagt, så vil jeg så sige, at så den, der gjorde mig i stand til at betale tilbage, hvor det så var, det var playback time. Og der havde jeg brug for at så gøre et eller andet for det danske samfund. Og der gik jeg ind i politik. Og den, der gav mig en platform og nogle rammer, det var det radikale Venstre. Og det skal I have mange, mange tak for. Jeg nåede at blive regionsrådsmedlem, jeg nåede at blive første supplerende, sad i Folketinget tak, som første supplerende osv. Det parti, jeg betragter som et hjerteblod, det holder jeg meget af. Pas godt på det parti. Tak for ordet.